forsøg, hvor vi laver salt. Til det skal vi bruge saltsyre, natriumhydroxid og BTB, som også hedder bromthymolblot. Og det er en væskeindikator, som måler pH i væskeform. Og så skal vi bruge fast pH-papir, som måler pH. Ja. Og her der skal vi bruge 2 pipetter, to bærglas, et cylinderglas og en glasbagel. Nemlig. Og herunder har vi noget papir, så hvis vi spilder, så ryger det ikke ud på bordet. Ja. Vi starter med at hælde noget saltsyre op i det her bæreglas, som står ude for forkortelsen HCl. Og i det andet glas, der hælder vi noget natriumhydroxid op, som har forkortelsen NaOH. Og så i hvert bæreglas, der hælder vi noget BTB i, for at se, hvilken pH-værdi det har. Ja. Hvor meget skal det i? Bare 5 dråber. 5 dråber on its way. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Og så skal vi lige blande dem. Husk at sætte noget på, så hvis du taber den, går det ikke ud over dig, dit tøj eller dit bord. Så bruger du bare pipetten til at blande det ud, så vi kan få en flot farve. Så vi putter lige lidt mere bromthymolblot i. For at få en mere sådan tydelig farve, så vi kan bedre se pH-værdien. Hvor ligger de, Mathilde? Ja, okay. Man kan se, at natriumhydroxiden ligger op ved de sådan 10-11 stykker, fordi det er en base. Og saltsyren, den ligger sådan cirka ved de 4. Og ned efter. Sådan de 4-5 stykker, hvilket betyder, at det er en syre. Men den er stadig ikke den stærkeste syre, du kan få. Nej, men den er stadigvæk heroppe et sted. Okay, så det vi gør, er, at vi skal nu blande det sammen for at få en neutral. Neutral, det er 7. Ja. 6, 7, 8 stykker. Ja. Det er den, vi prøver at ramme. Så vi skal og den vil vi prøve at ramme inde i det her cylinderglas. Så vi tager vores pipette, og så tager vi mange dråber. Bare hælde til. Vi hælder til, simpelthen. Så tager vi op, ud, slur. Du skal blive ved med at blande indtil at 1 dråbe saltsyre eller 1 dråbe natrium vil kunne ændre det her til en base og til en syre. Er det startet? Okay, fedt. Så man kunne bruge den her til at måle pH-værdien, men den er lidt ikke præcis. Ja, præcis. Så vi har tænkt at bruge den her. Du kan måle den direkte, så man hvilket er en digital pH-værdismåler. I forhold til den her, som er, hvad kalder man den? pH-papir. Ja, yes. Så du måler den her, du putter den ned i det her, og så ser du, om der er mest base, eller om der er mest syre, eller om den er lige, det vil sige, den er neutral. Og det vi går efter, det er omkring 7-tal. Måske den går egentlig med, hvis den var nede på 6,50. Så vi prøver at se, om vi kan få den til. Okay. Do you wanna? I'm just gonna take my sikkerhedsbriller on, and we're ready. Så lader vi den lige sidde. Og der går det nedad. Den skal lige have noget tid til at justere. Ja, til at finde ud af, hvilken af hvad pH'en er i den her. Jeg er faktisk rigtig tæt på 7. Den er sådan 6,94 sidder det. Ja, 95. Den er en besid. Og det vil sige, at den er faktisk rigtig, den er 5 fra at være 7, altså neutral. Og hvad er det, Mathilde, hvad er det, der sker, når den er neutral? Hvad er det gode ved, den er neutral? Det er, at den jo ikke er, den er ikke for sur, den er heller ikke for basisk.
hvilket sådan gør, at den får en neutral pH, hvilket også betyder, at den er ligesom vand, altså H2O. Ja. Og det er godt, at den er neutral, for så kan du faktisk drikke den, altså uden den skader dig. Hvis der er for meget syre i, så vil du dø. Men vi vil ikke anbefale, at du drikker fordi den kan aldrig blive præcis. Altså, der er for meget, du ved ikke, om der er for meget syre i. Fordi syre, det er ikke godt for dig, det er base heller ikke. Så. Nej. Men en ting mere, jeg gerne vil fortælle om. En af grundene til, at den bliver neutral, det er jo fordi, at nogle af ionerne fra den her, og nogle af ionerne fra den her, de sætter sig sammen. OH, hvilket er en negativ ion, og H, hvilket er en positiv ion. Og negativ og positiv, de tiltrækkes jo af hinanden, så H og OH, de sætter sig sammen. Men i overskud, der har vi Cl, hvilket er klorid, og Na, hvilket er natrium, som udgør en salt. Så det er faktisk saltvand, vi har i den her midterste. Hov, Mathilde, jeg kommer lige i tanke om noget. Når man skal lave et forsøg, så skal man faktisk have rødt ikke sit ord. Nå ja. Så hvis du spiller noget, så går det ud over dine ting. Mega smart. Det er virkelig smart, det man kan godt nok sige. Øj, hvad jeg træt til, at skulle lige Mathilde, har du glemt noget? Hvad har man glemt? Hver gang man skal lave sit forsøg, så skal man have stolene ind under bordene. Det skulle da rigtigt. Så man har bedre adgang til bordet, når man står og laver forsøget. Og man skal også altid huske at stå op, fordi hvis du sidder ned, så det er sværere, og så kan du få væske ned over dig, så tager det længere tid at komme over til vasken og alt det der. Jeg er så enig med dig. Men så kommer jeg også lige i tanke om noget. Dine briller, hvis du får væske i øjnene, så siger det eller hvis der er noget, der eksploderer, så får du det i øjnene. Så bliver du ja. Så du tager du lige på øjnene. Og dine kirtler, så du ikke får noget på tøjet eller på armene. Og det er godt, for vi har allerede husket, at vi skal ikke have nogen smykker, vi skal ikke have noget halsterklæde, og faktisk skal vi egentlig sætte håret op. Så husk, dine elastikker og dit halsterklæde skal væk, når du laver forsøg. Se, nu har vi filtreret papiret nede i tragten. Herover der har vi en porcelænsskål ovenpå en bunsenbrænder med et træbenstativ og et, altså sådan en, der holder ilden fra at komme direkte op til porcelænsskålen. Og nede i den skål, der filtrerer vi væsken, sådan her. Så kan du se, at det her, det er faktisk rent saltvand, der kommer hernede i. Det kommer til at tage noget tid. Okay, så. Nu har vi filtreret alt saltvand, eller alt kullet fra vores saltvand her. Så nu skal vi have tændt for bunsenbrænderen, så vi kan få varme på, og alt vandet det fordamper, og vi så kun har salten liggende i fast form til sidst nede i skålen. Okay. Her vil man kunne se, at der er begyndt at komme hvidt pulver rundt i kanten, og det er faktisk salten fra vores væske. Og nu er alt vandet fordampet, og tilbage har vi vores salt.